Jeg har nemlig lavet en masse sedler her, der skal være det, der sådan styrer showet i dag. Donut fersk. Du kan ikke snyde mig. Hej og velkommen til min kanal. Hvis du så sidste video, jamen så slutter jeg faktisk videoen af præcis samme sted, som jeg sidder nu. Og i samme tøj som Mon. Ikke jeg havde snydt lidt og så lavet en slutning i dag også. Det tror jeg nok jeg har. Og der fortalte jeg også, at vi i dag havde tænkt os at skulle på en lille date her i bussen. Det vi skal i dag er, vi skal lade det være op til skæbnen, hvordan vores date den udvikler sig. Og sådan er det jo oftest på en date. Så her har du måske eventuelt lidt inspiration til, hvordan du kan lave en lidt anderledes date til dig og en du holder af. Jeg har nemlig lavet en masse sedler her, der skal være det, der sådan styrer showet i dag, hvis man kan sige det sådan. Og der er forskellige kategorier. Sådan noget med, hvor skal vi hen? Hvad skal vi have at spise? Hvad skal vi have at drikke? Hvad skal vi have snacks? Og hvad skal vi lave? Og så den sidste kategori, som jeg vælger at kalde, hvor skal vi sove i nat? Skal vi sove i bussen? Eller skal vi sove et andet sted? Og i hver kategori har jeg så lavet 2 sedler. Og så det jeg forestiller mig, nu tager vi lige den første her. Det hedder skoven eller stranden. Så forestiller man lige, Allan han gør sådan, ligesom et kort, ikke? Sådan lige, så jeg ikke kan se, hvad der står. Og så gør han sådan her, hvor han holder 2 sedler op foran mig. Og så skal jeg stå på den anden side, selvfølgelig ikke at kunne se, hvad der står. Og så tager jeg en, og så står der, skoven, vi skal i skoven. Jeg synes, det er en sjov og unik måde at lave en lidt anderledes date. Det kan lige pludselig blive mange forskellige slags date, fordi der er en del muligheder. Så det er jeg super spændt på. Og vi har en lille fisk med i dag, som jeg har fået af min bedstefar. Og det har faktisk været min morbror, som desværre gik bort sidste år. Og han ville gerne have været med ude og køre i vores autocamper. Så nu har vi taget den her lille fisk med, som skal være et lille symbol på, at han altså også er med os på tur. Men ja, det var det, jeg havde tænkt mig, at vi skulle gøre i dag. Også i anledning af, at det er 6 år siden, vi tog hinandens efternavn. Vi har været sammen i 16 fantastiske år. Jeg er en heldig pige, det må jeg sige. Så nu begynder det også at regne. Men hvad gør det, når vi kan sidde herinde og hygge os? Jeg går ind og henter Allan, og så ser vi, hvordan den her tur den udvikler sig i dag. Vi har 2 destinationer her. Det er stranden eller skoven. Så nu blander Allan dem, og så gør han sådan, at jeg ikke kan se dem. Så I får lov til at se med, når det er, jeg vælger. Så. Okay, jeg vender ryggen til. Har vi gjort det? Sådan. Okay. Jeg skal ikke kigge ind i kameraet, jeg kigger ned. Jeg tror godt, den der var. Vi skal i skoven! Ej, hvor hyggeligt. Og så, når vi er ude i skoven, Allan, så skal vi hygge os rigtig meget med noget, som du har glædet dig til i lang tid, for du har været sulten. Det har du, jeg har hørt din musik. Men jeg har faktisk tænkt mig, at vi enten skal have takeaway eller frysetørret mad. Takeaway eller tørmad, som jeg vil jeg kalde det. Er du spændt på det? Værsgo. Har du gjort det? Er du dygtig? Ja. Okay. Jeg kigger ned. Jeg tror så. Den der. Frysetørret mad. Jeg er spændt på. Du har været på takeaway. Det vi gør nu er, at vi tager ind og tanker Bussi, så hun også er med. Og så tager vi ud i skoven, og så får vi noget frysetørret mad. Lyder det ikke som en frisk date? Det ved han ikke helt. Men lad os tage afsted og se, om vi kan gøre det lidt hyggeligt.
nu skal jeg finde noget rigtig lækkert med til dig. Fordi jeg kan nemlig byde på 2 forskellige retter. Han holder øje med mig, om jeg gør det rigtigt. Jeg har sådan en tendens til at overskue. Det er okay, Allan. Sådan. Jeg har med 2 forskellige retter, jeg kan byde dig på her i dag. Hvis du føler lidt sulten. Og det er... Skal vi se. Er du klar? Du ser ikke helt tilfreds ud, men bare vent til du ser, hvad jeg har med. Så bliver du bare glad. Du bliver ellevild. Der er nemlig pasta carbonara. Na. Pasta carbonara. Nå. Nara. Jeg får det er rigtigt sagt, hvis jeg for en gang i skyld har du styr på det. Det er så sjovt, at jeg så lader det være i videoen, men jeg kan faktisk selv bestemme, om det skal med. Jeg kunne bare klippe det ud. Men det er i hvert fald en af dem, du kan vælge imellem. Den anden, Allan. Hold på hat og briller, nu bliver det vildt. Det er chicken curry. Hvad kunne du tænke dig i dag? What tickles your fancy? Du vil gerne have chicken curry simpelthen. Det er faktisk den, jeg håber på, at du vil tage, fordi jeg kunne helt godt tænke mig at bruge den her. Så jeg kan allerede mærke nu, at den her date, den starter rigtig godt ud. Selvom du ikke er tilfreds med helt, at det er tør nu, så tør jeg godt sige, at det bliver godt det her. Jeg skal bare koge noget vand. Jeg troede, jeg havde sådan en fin elkedel med, som jeg har fået min mor med. Der er en kat, som jeg spiller musik, når den er færdig. Men den har vi altså ikke fået med, så det er heldigt, at vi har en gryde med. Så jeg skal godt være, jeg skal have Allans hjælp. Så vi går i gang med at koge vand. Eller nu kan jeg godt sige, at Allan går i gang med at koge vand, så skal vi det her. Ej, det er så spændende med sådan en pasta carbonara. Hvad står der? 1 portion, quick and easy, 8 minutter. Just add water. Det bliver spændende. Det var den her, jeg den gerne vil have. Så. Ægte gasmester. Så tager vi din først, eller? Man skal huske at tage dem her op. Er det krydderi? Mm. Eller er det sådan en, så det skal forblive tørt? Det dufter mega godt. Lad dufte. Så ser vi det her. Er det krydderi der? Det tror jeg ikke, for der står, at man ikke skal spise det. Nå, så var det sådan en. Hold lidt tør en. Nu siger jeg. Jeg spørger det. Så åbner jeg den her op. Så hvordan det ser ud. Det dufter bare ost. Ost. Der er også sådan en, det skal man altså lige være ops på. Men der. Jeg håber kun, der er en i hver. Så er der sådan små pasta i. Den får du lige over i på. Det er jo ikke mange, der sådan lige kan servere et lækker måltid på kun 8 minutter. Allan han sagde, at det dufter godt. Det synes jeg også, det gør. Så er det bare lige at vente på de her 2. At de bliver færdige. Så du skal prøve at kigge til det. Du er sulten. Nu kigger vi så. Jeg tror lige, man skal røre rundt i det, fordi mit det er i hvert fald ikke helt færdigt endnu. Er de færdige? Hvad er det helt klumpet? Vi er nybegyndere i sådan noget særligt. Nej, vi venter. Har meget mørkt, synes jeg. Men det er virkelig også dårligt vejr i dag. Jeg håber, I kan se mig her. Det ser sådan derude. Nu hælder jeg det garanteret ud, fordi det er mit held. Kan se det? Masse spaghettier nu. Så lad os prøve det. Allan er i gang med at spise hans cremet. Jeg tager lige lidt i gang. Det smager okay. Hvad med dit? Har vi noget salt herude? Nej, det har vi faktisk ikke. Beklager. Altså, nu kan jeg huske, at
Susie og Henrik, de var ved at lave kaffe på sådan en jetboiler, eller hvad den hedder. Sådan en, den her med ud, noget der. Og så fortalte Henrik også, at sådan noget mad her, det er godt, når man måske har været på en lang tur og fryser og sådan noget. Det er ikke ligefrem noget, der sådan man tænker, wow, det skal jeg bare have mere i morgen. Synes du det? Salt har gjort underværker. Salt har gjort underværker. Altså det smager faktisk rigtig godt. Er du en, der tager på campingture, vandreture, sover i telt ude i en skov for eksempel, eller gerne vil have noget hurtigt mad, hvis du er på en lille hyggelig tur med din familie ude i det blå? Så kan du også få de her mamsi-mader her, fordi jeg smider et lille link ned i beskrivelsen nedenfor, så kan I gå ind og se, at de har mega mange forskellige ting. Jeg var også lige ved at tage en spaghetti og kødsovs med, så vi havde den at vælge mellem, men der er super meget forskelligt at vælge mellem, og jeg vil tro, at de her de er rigtig, rigtig gode, hvis man netop er ude på en lang vandretur, hvor det er sådan lidt køligt, og man trænger til noget hurtigt lækkert mad. Men den her, efter den lige har stået og trukket lidt, er bare blevet god. Og Allan siger også, hvis han er salt, så var han også solgt. Så men der er lidt mere smag ved Allans. Så hvis I skal afsted og vælge en carbonara, så skal I have salt med i baglommen. Så blev vi færdige med at spise, og jeg synes faktisk, det smagte rigtig godt i forhold til, at det er tør mad. Jeg tror, vi blev enige om, at det godt kunne trænge til lidt salt, men ellers så var det faktisk rigtig godt. Og hvad kan man så ellers godt trænge til? Allan har spurgt, skal vi have kaffe? Det ved jeg ikke, fordi jeg har nemlig lavet 2 sedler her, Allan. Så jeg er spændt på, om det bliver kaffe eller te. Du ser meget træt ud lige pludselig. Er du okay? Hvis du lige vil blande dem. Yes, så kigger jeg væk. Må jeg kigge? Mm. Kan jeg vide, om det er den der, jeg skal tage? Nej, vi skal have kaffe. Ved du, jeg synes bare, at vi skal sige, at vi skal have kaffe, fordi du var så skuffet over, at vi ikke skulle have takeaway. Så lad os lave noget kaffe. Men jeg vil faktisk gerne lige vise dig det te, som jeg havde tænkt mig, at vi så skulle have haft, hvis det var den her. Er du klar til at se det? Jeg henter det her op. Kan det godt være, at du skifter mening? Ingefærs te. Kunne det være noget? Allan han sagde lige, det ser spændende ud faktisk med ingefærs te. Skal vi tage en rigtig omgang, hvor du ikke snyder? Eller vil du bare gerne have kaffe? Du vil gerne have kaffe. Okay, men dem her, dem kan man nemlig også købe det samme sted, hvor man kan købe det der dejlige tørmad. Og der er jeg også sikker på, at de har de der kaffe. Jeg er ikke helt 100, men der kan du også købe dem her i hvert fald. Ginger chai te. Spændende, men vi tager kaffe. Når vi nu skal have noget dejligt kaffe, Allan, så tænkte jeg også, at vi skal også hygge os med noget andet. Så derfor så har jeg lavet 2 andre sedler, hvor der står film eller 500. Og det tænkte jeg, det passer jo godt til kaffen, fordi så kunne vi enten spille 500 eller se en film. Og jeg har projekteren med. Er du klar til den? Blander du? Vær blande mit gin. Du kigger væk. Det er nydeligt udenfor. Nydeligt. Film! Ej, hvor hyggeligt. Og vi har ikke snydt eller noget. Vi har ikke snydt. Okay. Vi skal spille 500, eller? Er det hyggeligt? Ellen, vi er ikke så gode til det her, synes jeg. Men ideen er meget, meget sød, synes jeg. Så jeg tror, jeg blev enige om, at når det var, at Allan han måtte vælge kaffe, så måtte jeg godt vælge film, for vi går ikke at spille 500. Jeg har en seddel mere, for til kaffe skal man også have lidt sødt til tanden. Sødhed kan komme i mange former, det kan komme for eksempel i form af slik eller frugt. Så er du klar til at tage en seddel mere? Mm. Jeg tror bare, det var frugt. Mm. Nu blæst op. Allan, han synes jeg var så smart, at jeg havde bundet den her fast til retlåsen. Han synes simpelthen, det var så genialt. Eller så spurgte han, om
fordi det kunne passe, det var det, jeg havde gjort. Og så med håndstaten herovre. Det fungerer. Ja, ikke? Hvorfor lave om på noget, der fungerer? Det har jeg alle dage sagt. Ej. Så nu vil ham den søde af os lave kaffe. Og så vil vi spise noget dejligt frugt. Det glæder vi os rigtig meget til. Den del holder vi altså af. Ikke? Michelle, hun har lavet en af de der brain fart, som hun efterhånden er verdensberømt for her på kanalen, fordi vi har jo ikke fået en inverter til den her endnu. Det vil sige, vi kan ikke putte noget op på projekter. Det kan vi simpelthen ikke sætte til så. Men ved du hvad? Så gør vi det, fordi vi orker stadig ikke 500, vel? Heller ikke lige at lægge en bit kabal. Nej, strippoker. Nå. Så jeg tænker, at vi bare kan ikke bare sætte telefonen op foran os, og så kan vi noget kaffe og noget frugt. Det er det, vi gør. Jeg tror, vi blev enige om, at jeg fylder for meget herinde, så han skal bruge lidt plads at lave kaffe på. Så jeg meldte mig frivilligt til lige at gå ud og gå en lille tur. Imens. Flot sted det her. Virkelig flot sted. Her har Ellen og jeg gået mange ture. Virkelig hyggeligt. Det kan faktisk være helt vildt fedt at overnatte her i telt, hvis man måtte. Jeg ved faktisk ikke, hvordan reglerne er i forhold til sådan noget. Men jeg synes simpelthen, har så pænt. Så kan man lige se bussen dernede. Ej, det ser hyggeligt ud. Den fine lille røde bus på skovtur. Det går nok bedst op. Ja, altså. En flot dame. Så jeg går ind og ser en kaffe, den er klar. Må jeg godt komme ind nu? Har dufter af kaffe. Au! Det gjorde nus. Det gjorde noget. Det er et godt sted, du har fundet her, Anne. Så skal jeg bare finde ud af, hvad vi skal sige. Nu må du gerne. Jeg tror, at han er ved at være lidt træt af, at jeg skal filme alt. Er det den koffeinfri? Eller det kaffe? Hvad skal du have? Noget fra Guatemala. Og jeg købte det her coffee creamer i Lidl. Det er faktisk okay, der skal bare meget i. Tak. Så Ellen, nu må du også gerne tage en af dem her. Undskyld. Tak fordi du gerne vil være med. Faktisk så tror jeg, det er værst for mig, end det er for Ellen, for Ellen han elsker frugt. Skal vi spise til en film? Jeg har fundet en med ham der fra Matrix af, som jeg prøvede at forklare Ellen før. Ham der Keanu Reeves. Så siger han, Shania Twain. Han kunne ikke høre, hvad jeg sagde. Og jeg ved godt, jeg kan ikke finde ud af dialogen. Men det er i hvert fald ham fra Matrix. Det kan vi se. Donutfersken. Du kan ikke snyde mig. Det er bare skrive donut. Der skal i hvert fald noget med glasur på. Den er god. Det er den her The Day the Earth Stood Still med kanariefuglen. Kanari. Ham. Her, kanariefuglen her. Skal vi se en film med nu. Så watch now. Og den er på Max. Yes.
Er Jaden også med? Ej, nu bliver det også for lavt, gør det ikke det? Deler med ham roligt. You can't stop it before it hits. There will be nothing left but dust. It will sterilize the air. Så fik vi set film, så vil vi tage hjem nu. Og jeg ved ikke, om jeg fik det optaget, men der løb en rev. Der var en rev, der løb heroppe. Det var en rigtig hyggelig aften, det her. Så nu vil vi vende snuden hjemme. En lille fest af lys. Skal jeg nu sætte fast heroppe? Ja. Selvom vi er kommet hjem, så har jeg jo sådan siddet mere. Nu skal jeg bare blande den her gang. Det er fordi jeg tænkte, nu ser vi bare lige så vi ved, at jeg ikke sådan. Jeg tænkte, det kunne være hyggeligt at sove i bussis. Eller sove inde i huset. Faktisk så havde jeg tænkt, at vi skulle sove i skoven, men vi begge to, vi skulle tisse ret meget, så det var godt at komme hjem. Og der var ikke toiletter derude, og vi er ikke nået til det punkt endnu. Jeg er i hvert fald ikke nået til det punkt endnu, hvor jeg godt kan lide, når bregner de lige kysser mig på kinden. Det kan jeg ikke. Så jeg tænker, at enten kan vi sove her, eller så kan vi sove inde i huset. Er du klar? Så hvis du bare trækker i en af dem. Skål. Har du valgt? Vi skal sove hjem! Den gav Magnus os faktisk ret i. Han synes også, at vi skal sove hjem, og det passer mig egentlig fint, fordi der er faktisk lidt køligt. Så jeg tror bare, jeg begynder at slukke lyset lige så stille her, og sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I nød den her video, og ikke føler, at jeg mishandlede Allan alt for meget. Jeg håber også, at han nød den lille date, vi var på i dag. Og så håber jeg, du abonnerer og ringer med en lille klokke. Og så håber jeg, at du vil se med igen en anden gang. Tak fordi du så med. Tak for dig. Vi ses. Hej.